Hej og velkommen igen. Altså, nu er vi tilbage, og lad os se, hvor langt vi er kommet i vores quest, vores opgave. Og lad mig se. De her to, nu skal vi sætte for en ting. Vi skal aflevere to herb og en spiderweb. Det lyder ikke særlig svært, så den tager vi. Og sidst jeg spillede min PSP, det var cirka 8 år siden, hvor jeg sidst spillede Yu-Gi-Oh! Tag Team 2, tror jeg det er. Jeg har lige været igennem min PSP's gemmefiler, det var jeg kunne se ved det seneste, jeg havde spillet, det var det. Så det er 8 år siden, cirka, tror jeg. Og så det her bliver et rigtig spændende. Og hvor går jeg egentlig hen? Og vi har låst op for en ny land. Og jeg tror det er fordi vi skal derhen, at de har det. Og vi går lige rundt og ser, og denne gang behøves vi faktisk ikke at slå dem ihjel. Men det er rart nok. Så jeg tjekker alt, hvad der er igennem her. Ikke sådan rigtig. Hej med dig. Åh, er jeg i vejen? Åh, ja, de er ikke så gode, den her. Den kan jeg selv få penge. Men nogle gange kan man finde noget meget specielt, så man ved aldrig. Nå. Jeg fandt engang sådan en makralit over et sten, som er meget værd, hvis man samler nok af dem. Og jeg undskyld, jeg lige forstyrrer, men så smutter jeg hurtigt igen. Og undskyld for jeres familiemedlem. Ja. Nu fucker mit joystick igen, sådan. Ja, jeg ved godt. Jeg kan aldrig huske, hvad det betyder ham, der fortæller, men jeg tror, der er et eller andet noget med, at nogle missioner, der bliver opdateret af en bog, så jeg kan læse mig frem til nogle ting. Jeg kan ikke lige huske der. Jo, han fortæller bare lidt nogle grundlæggende ting. Og vi gennemsøger lige det hele her. Ikke lige hvad vi har behov for. Og jeg kan ikke huske om jeg får dem hjem igen. Eller jeg får dem hjem, når jeg har taget dem. Det tror jeg ikke. De bliver afleveret tilbage i træerne igen eller sådan noget. For ja, noget, man kan faktisk godt, jeg kommer til at bruge dem før eller siden, når jeg skal til at høste. Og det er længe siden, jeg har været så langt. Men nu samler jeg bare, hvad der er. Og det her trykker man på rundt for at samle. Og nu er det egentlig godt, og så er der ikke mere. Nej. Nogle gange man får noget rigtig, rigtig specielt noget. Så plejer det altid at være en af de sidste. Hvad sker der for mine knapper? Der var en. Der var to. Og tre. Så. Nu er vi i hvert fald på den sikre side. Hej med dig, du. Og
Så får vi også lige kigget lidt, hvordan... Hvad? Det kan det ikke passe. Prøv igen. Nå, jeg tænkte nok. Ej, hold dog op. Det var bedre. Tak. Jeg ved ikke, om den her video bliver lidt kedelig, når jeg kun samler. Fordi jeg kan ikke helt huske, hvor de der spiderweb er, men jeg tror, det er en grotte. Og den der grotte, den er i nummer... land nummer 6. Men jeg går altid lige lidt ekstra igennem. Så kan I se, der er blom svampe, og der er speciel svampe. Og der er unik svampe, tror jeg. Der er rød svampe og gul svampe. Og der er lidt forskellige svampevarianter. Nogle må du ikke spise rent, det kan du faktisk heller ikke i spillet. Så det er nogen, du skal egentlig crafte, når du skal lave nogle bomber eller lidt af hver. Nej, det kan jeg ikke. Nå, men jeg tror, vi skal tilbage igen. Ja, vi skal tilbage igen. Og og så skal vi op i den der sti her. Skal vi se. Der. Og ja, decoration, det kan du også bruge til at... Og jeg glemmer, at man kan ikke leve op af de der... Ligesom i United, og jeg tror også i Toren. Jeg går lige hen og ser, om der er noget specielt her. Jeg kan ikke lige huske det. Nej, det er ikke her. Men nogle gange så plejer der at være noget specielt her. Nogle opgaver, men jeg skal herind. I grotten. Jeg tror, det er en grotte. Ah, det er ikke helt en grot, men... Nej. De der pelosvine. Heldigvis skal jeg ikke noget med jer. Endnu. For jeg gør ingenting. Ah, her. Kom nu. Hvad? Nå, jeg kan ikke helt huske, hvor jeg finder de der spider noget. Men jeg tror det her, så... Heller ikke her. Nej, jeg skal vist herop. Det er godt nok længe siden, jeg har spillet det. Og jeg kan ikke trykke på... på rund eller på... på den anden knap øverst. R1 eller sådan noget. Jeg tror, det er R1. Eller L2, L1. På det her. Og det er også godt. Men jeg håber, jeg får lov til at beholde det. Ej, lad være. Hold nu op. Nå, så kan jeg også lade være. Jeg kan ikke huske, hvor højt op jeg skal, før jeg finder det, jeg skal finde. Nej. Åh, der. Jeg har fundet det. Nå, så skulle jeg herop. Jeg tager bare nogle stykker.
Det er fint. Så løber vi ud igen. Cowabunga! Og igen. Boom. Sjovt, man ikke dør af det der, men det er også det fedeste, så sparer man også på det. Så nu kan vi gå tilbage og samle på lidt på det. Og hvad jeg kan huske, så skal vi begynde at jage vores første rigtige monster. Som ikke rigtig er et monster på den måde, hvor vi skal slagte en af de der kødædende. Hvis jeg husker rigtigt, eller så bytter jeg rundt på Freedom United. Unite igen. Og det har jeg lidt med at gøre, for de ligner meget hinanden. Freedom 2 og Freedom United. Så lad os se. Yes, fik jeg afleveret den, kan jeg lige slå og sove lidt her. Ah, vi kan lige varme os lidt her. Ikke noget her, vel? Nej. Yeah! Og så kan jeg ikke sove igen. Nå jo. Det var... Cricket. Lad os se. Kuskale. Jeg har ikke været op og slås imod den endnu, den der. Og så fik vi 100 cent. Og vi fik 20 quest point. Sådan.